Hej, vi er elever på Gentofte Studenterkursus. Vi har et geografiprojekt, hvor vi skal forklare om Odense Å. Den, der har lavet den her video, er Alberte, Julie og Anne Dorte fra 2.S. Ja. Hvad går Odense Å ud på, og hvordan er de forventede resultater? Grunden til, at vi reducerer tilstrømningen af kvælstof, som vi gør igennem en øget omsætning af nitrat i selve vådområderne i oplandet, er fordi, at vi skal forbedre den biologiske tilstand i Odense Fjord. Vi vil forbedre det fysiske forhold i Odense Å ved hjælp af genslyngning og ekstensivering af landbrugsdriften ved at reducere erosionen af ådalen. Det vil hjælpe arter som EU's habitatsdirektiv, som beskytter og holder i live i og langs vandløbene, og at opnå et naturligt samspil mellem vandløb og ådal. EU's habitatdirektiv beskytter genskabelsen af vigtige naturtyper gennem vandstandshævning og afgrænsning. Da Odense Å-projektet det blev sat i gang, var der jo nogen, der interesserede sig for det. Og dem, der var interessenter for selve projektet, det var staten, og det var amtet, og det var kommunerne. Og projektet, det var et Life Nature-projekt, som EU havde ansvar for indtil 2007. Og efter 2007, hvor kom Skov- og Naturstyrelsen så og tog projektet videre og overtog projektet. Folk vil se forandringen af Odense Å som en positiv ting, da de i starten, da det sted, der var å før, nu er blevet til et sted at gå hen og nyde naturen. Men bestyrelsen opdager så, at jorden forandres hurtigt, da erosionen i åen er begyndt at komme i fjorden i stedet for at skylle op på landet. Så det kan befrugte jorden, hvilket er derfor, de genslynger det, så de håber, at erosionen begynder at befrugte jorden, som det gjorde før de lavede om på åen. Det er staten, der sætter gang i projektet, men det er lodsejerne, der starter med at tage initiativ og lave om på det. Men hvordan foregår selve gendannelsen på den her område, på selve åen? Og det er også noget, vi gerne vil gribe ind i, at hvordan selve gendannelsen af vådområder man grinder ind i for eksempel også i nitratkredsløbet. Selve nitraten kommer fra åen og op på land på den gamle slyngede å, som I kan se på højre side her. Det er, man kan vide, den er slynget, fordi den er sådan gået dreje om her. Men da de så lavede åen lige, som I kan se her, så kom alt nitraten, som er meget godt for jorden. I kan fx se, at det er mere frodigt her end i forhold til herover. Det endte så med ude i fjorden i stedet for, hvilket er ikke så godt. Så for at få nitraten op på jorden og så befrugte jorden igen, så genslyngede de så åen igen, så det kunne ligne, hvordan det engang har været. Så al nitraten kom op på land igen. Men det er ikke helt det eneste problem, åen har været udenfor. I selve åen har der været mikroskopiske alger, som har skærmet solen for andre planter i vandet, f.eks. ålegræs, der har været i bunden, som I kan f.eks. se her, hvordan et voldsomt algeudbredelse er sket. Den her proces er også blevet kaldt for eutrofiering. Men det her planktonalger, hvilket er de her små alger, som I kan se heroppe af, de er så bare skærmet for solen, så ålegræsset nede i bunden, de har ikke rigtig kunne få sol. Så da de her alger, de så dør, de ryger så ned på jorden, der hvor alle ålegræssene er, og så begynder de så at rådne op. Så det er så den her proces, der bliver kaldt for eutrofiering. Selve dræningen, det er så også et lidt andet problem. Det kan være problematisk, for eksempel at have tæt på
da de prøvede at lave åen lige, så skulle de hurtigt af med noget af det vand, de havde. Så tog de så et vanddræningsrør, og så drænede de så de vand de steder, hvor de skulle grave dybere. Så man afledede simpelthen bare vandet, imens man lavede om på åen. Nok noget af den sidste del, vi nok kommer til at snakke om, det er selve nitraten. Altså den, man hedder næringsstof, som er en stor del af det her projekt her. Nitrat, som også er blevet kaldet NO3, består af et kvælstofatom og 3 iltatomer. Nitrat, altså selve nitrat, det består af en negativ ladet ioner, som normalt ikke rigtig binder sig til jordlagenes mineralske eller organiske partikler. Men det var så cirka alt det, vi havde, og I kan også lige få lov til at se, hvordan selve klartvandet ser ud, når der ikke er særlig meget eutrofiering. Så det er meget mere klassisk. Græsset i bunden, de kan få meget mere sollys. Tak fordi, at I så den her video, som er lavet af Julie, Anne Dorte og Alberte fra 2. S på Gentofte Studenterkursus. Håber, I fik noget meget lærerigt ud af det her.